beslutter dig for at dø, så lad være med at gøre det halvt. Du skal sgu da ikke snitte på tværs. Men det er måske det, man kalder et råb om hjælp. Men vi har en aftale om, at man lige tager en snak med den, der er på vagt, hvis man får lyst til at se på byen. Og det samme gælder også, hvis du går og overvejer at tage livet af dig selv. Vi taler lige om det først. Skal vi skrive? Ej, jeg skulle da ikke tænke, at vi skal blive her, vel? Jeg ved ikke, hvad det er, du har kørende, men jeg synes, du skulle tage at gå. Jeg har kørende. Ringer sgu da til nogen, når vi ikke kommer tilbage. Ja. Til hvem? Hvem fanden tror du er? Der skulle da ikke nogen i det her land, der sætter noget i gang, bare fordi 4 skide narkomaner skrider. Hvad skal du egentlig give? Har du ude nogle penge? Ej, fuck, hvor er du klam, mand. Hvem er poppe den fede eller hamburgeren? Ej, fuck nu af. Fuck, hvor er du slidt. Er det ikke halstabletter? Jo, man skal bare tage 20. Men jeg har ikke nogen penge. Hold nu bare kæft og nyd det, ikke? For den der vil jeg ikke engang holde dig i hånden. Fuck dig, din fede luder. Tror du, jeg passe på mit eget barn? En pisse lort, det må jeg have, men en dårlig mor. Bare fordi jeg skulle være så pisse skidt. Vil du lige holde? Nu skal du fortælle mig det. Hvem gjorde det mod dig? Hvad? Hold nu op. Hvad havde du så tænkt dig? Vi skal tage ud af nakken? Det kan vi sagtens. Undskyld, papa. Nej, det kan vi ikke. Hvorfor passer du ikke på mig?